Gustav Mortensen, 0-0 her efter første halvleg hjemme mod Vejle. Hvordan ser du første kamp på din venstre bak? Jamen, jeg synes, at vi skaber en af de chancer, vi skal for at kunne score, men vi mangler det sidste. Den sidste skarphed. Så spiller de for mange bolde i bagrummet, og der skal vi også være skarpere. Og varmen, det er jo ret varmt herude. Er det noget, der tynger ind på banen? Ja, helt sikkert. Vi har godt mærket. Vi bliver lidt mere trætte end normalt, men ja, det er lige vilkår for alle. Men anden halvleg, der har man stadig fuld energi i tanken, eller hvordan? Ja, selvfølgelig. Vi skal bare ud og angribe, og skal vi have scoret det mål, så vi vinder kampen. Lad os aftale det. God kamp.